Vi har valgt vejret i Novosibirsk i Rusland, dato den 21.3. og 2014. Temperaturen vil natten til fredag falde stødt faldende, hvor det ved formidagstid vil stige hen mod 4-5-tiden, hvor det vil toppe med 4 grader. Fra 4-5-tiden af vil det falde igen ned til frysepunktet og lidt under. Vindretningen vil være fra syd-sydvestlig retning med en let kuling. Fredag vil der være 1 grad, og om natten vil komme under frysepunktet. Der vil ingen nedbør komme, og vinden vil komme fra syd-sydvestlig retning. Lørdag vil der om dagen være 3 grader, og vi vil igen komme ned under frysepunktet om natten til -7 grader, og der vil igen ingen nedbør komme. Og igen vil vinden komme fra syd-sydvestlig retning. Søndag vil der komme plusgrader, 4 grader, og igen vil temperaturen komme under frysepunktet om natten. Ingen nedbør, og vinden vil komme fra syd-sydvestlig retning. Mandag vil der være plusgrader om dagen, 2 grader, og under frysepunktet -3 grader om natten. Lidt nedbør 0,8 mm, og her vil vinden komme fra nordøstlig retning. Og tirsdag vil der være 3 plusgrader, og den her gang meget kold nat under frysepunktet, -12 grader, ingen nedbør fra sydvestlig retning. Gennem hele de 5 dage vil der være lidt tåget, og der vil være lidt til vind. Ja, vi kan se ud fra vores hydrotermfigur, at Novosibirsk ligger på den nordlige halvkugle. Det kan vi se, der sommermånederne, der er det den varmeste, og så er det selvfølgelig den koldeste ved januar og december, altså vintermånederne. Man kan også se, at Novosibirsk er et fastlandsklima, da der er store udsvingninger i temperaturen. Det betyder altså, at der er temperaturforskelle, at der er større temperaturforskelle, end der vil være på et kystlandsklima. Vi kan altså se, at den mindste den ligger på godt -12, og den højeste den er på godt 20 grader. Klimazonen i Novosibirsk er tempereret, og den varmeste måned er over 10 grader, men stadig under 20 grader.